Ah, vou olhar na vez. Ja, Lennart, det er store øjne. Det er lige så som jeg lander i det grønne her. Ja, tak. Synes du har brug for hjælp? SMG har jeg. Jeg har to SMG'er. Og kan du gemme en til mig? Ja. Nice. Den ligger her. Ja. Der er en tag herover. Der er en tag. Jeg kan bare ikke smadre. Hvad fuck? Hvad får du en tag? Du ved ikke, hvad grå. Jeg har også en. Okay, jeg smider bare min så. Eller den til dig. Hvis det er for mor til mig, så tager jeg. Ej, hjælp! SMG til dig. Er der nogen? Der er en, der er lige har skudt med sådan en kæmpe weapon her. Hjælp! Hjælp! Fuck, jeg fik et chok! Bag dig. Har du ham? Ja, yeah, nok. Nice. Kom. Tag big shield. Tag big mod shield. Kom og få. Ja. Vent lige et øjeblik, dog. Jeg er bare helt for helvede. Godt. Jeg er helt. Godt så. Ja. Ikke nok. Den er super low. Må jeg ikke tage ham? Ja. Yeah. Hvor er han henne? Altså bare tage ham, hvis der han er... Kendet til dig? Nej, han er skadet på stedet her. Han er helt! Hjælp! Nå, jeg dør. Hjælp mig herop. Det er også f***ing low. Jeg har bandage og en English shield. Nej, der kommer en. Hvor? Der kommer to, men der kommer to. Bare løb. Hvor? Nej, jeg skal hele vende. Jamen, jeg ved det ikke. Halvjørs. Men der er nogen, der ikke nogen. Det er ikke noget. Nej, det er bare de der bots, det er lige meget. Er det dem? Hvem er det, der skyder? Jeg flyver lige lavt. Kan den her skabe, at du kan skyde? Hvad? Det er ikke noget. Jeg er stolt. Han prøver at se, der er et eller andet musikting, man kan bruge det her. Der er nogen lige hernede. Ja, hej nu. Er det mig, der spiller musik? Hvorfor kan jeg det? Loudspeaker. Kan du høre det? Jeg spiller bare musik. Vent, der er to her. Kan du høre musik? Jeg skal spille. Au! Vi bliver nødt til at lade. Land. Ja, men vi skal have den. Nej, jeg ude. Ja, jeg er også ude. Land for helvede. Åh, perfekt landing, mand. Fandme flot. En flot hævde. Hallo, det gik det i løb der herovre, gjorde det ikke? Jo, der er en derovre i hvert fald.
derovre. Jeg kan bare ikke skyde en sniper. Jeg må få den så, må ikke lige. Sådan der. Jeg kan i hvert fald ikke ramme skyde, og så når de kommer ned vand, så kan jeg godt. Nå, kom, lad os komme efter dem. Kan du ikke skyde dem op i flyet med en, Åh, den er her! Fuck! Bag dig! Bag dig! Lige her! En low ret meget. Push. Ja, jeg pusher, hvis du kan skyde på ham. Nej, Veloia, jeg dør, hjælp. Han er skar. Ej. Okay, jeg blev sniped efter. Ind her. Kom, hvad laver du? Du løber frit. Kom nu ind her. Der kommer ind. Jeg tager Big Shield. Det er også en til dig. Hvem for helvede? Ja, vi er Bita. Der bliver helikopteren. Okay, bare sige, når jeg skal snipe, så åbner jeg op her. Jeg her ikke. Kom, lad os komme videre. Shit, nu har han i hvert fald ikke særlig meget liv, for nu har jeg lige skadet på. Der er healing gun hernede. Og den grønne pump har 54. Hvad? Jeg har Big Shield til dig. Har du Big Shield? Jeg har Big Shield til dig. Ej. Okay, kom. Vi lander lige her. Ud! Han begynder bare at smadre det her. Hvad? Jeg var sådan lige idiot, der var der noget. Men hvad du siger? Lad mig lige komme ud. Nå, no. Ej, så edit så ude for helvede. Ikke kan finde ud af edit i sæson 500, eller hvad fanden bliver jeg nødt til? Capture 3, eller hvad fanden er det? Chapter. Kom ind. Chapter. Flyv bare i. Flyv for helvede. Der er Big Shield her også. Ud! Hvad er det der? Det, er det bare en rocket launcher? Hallo, der er ja. Mini derover, eller Big mener der. Sådan der, jeg har bare den her gun her, den er meget bedre, synes jeg. Er der nogen rockets? Rockets? Ja. Du prøver at tage ned i de der toiletter. Der er nogle toiletter her. Ja, jeg gider bare ikke at dø dernede i de der bots eller de der tryharders. Men skal vi prøve? Jeg går ind i den her. Kom, main. Nå, der sker ikke noget. Det er bare hide. Hvem er den her? Jeg går med ind. Nå, lad os bare blive her. Lad os blive her. Hvad siger du, hvis min kamera er tændt og kan se mig? Eller det er tændt faktisk. Oh shit. Der kommer en helikopter. Hold nu kæft! Åh, oh, shit! Du skal ikke gå ud, så jeg synes pæst. Jeg skal nok gå ud. Åh, fuck! Ej! Ja, yeah, vi fik ham! Ja!
Han er lige herude, hans teammate. Vil du med ud? Han er lige her. Du lukker mig ind. For helvede. Ja, man. Jeg har tydeligt af det hele. Hvorfor ser så guld? Hvorfor ser guldvåben så sindssygt ud? Det er mythic. Okay, det lød fucking meget, som om der var nogen her. Hvor blev det? Oj! Nej, der kommer nogen! Du! Altså, jeg fyrer du eksplosion efter ham! Vi kan ikke... Vi dør! Vi dør! Jeg står bare hele sådan et åbent sted! Så, kom ind! Ind! Skynd dig! Nej, lad ikke flyve videre, Løb væk fra den, løb væk fra den! Snipe ham, har du ikke sniper? Jo. Er der en sniper mere? Der er en sniper mere. Ja, der er. Ej, den skal reload, det er pis for dem. Jeg dør. Jeg kan ikke det her, Vent, det er lige sådan. Hva? Jeg har ikke reload endnu. Skade 157. Han er hvid. Det er en, som der står på flyvepladsen, som der er helt hvid. Men bare vi skader dem, fordi så er der nogle andre, der kan få dem. Det er også to mod to andre. Zonen! Fuck, man. Hallo, jeg tager... Hvad skal jeg tage? Har du... Okay, du har en sniper, ikke? Jo. Godt. Det er bare noget fucking lort, de har high ground. Ja, det er vold lort. Må jeg prøve at få sniperen, hvis det er i orden? Ja. Her er der dumpgun. Der er dumpgun her i hvert fald. Jeg venter, jeg prøver lige at gemme mig lidt. Jeg er skadet 150. En skadet fyr. Ja, nu er pladen smadret. Rockets. 12 rockets har jeg. Sådan da, jeg tager de sidste 7. Kom, lad os komme afsted. Nej! Hvad laver du? Ja, please! Nej, hvad? Skrøm igennem. Jeg løber væk. Er du okay? Ja, tak. Fik! Ja, vi gjorde det! Hvad? Hvad? Hvor fik... Jeg troede, der var flere. Hvad? Nå, nævnte man.